din 25. De tæver altså til feltet her, hvor man næsten kan fornemme, at farten også er gået op. Der er altså en meget, meget kraftig vind i dag, som også vi kan se på nogle af træerne her. Og det gør, at hvis de kommer ud i lidt mere åbne områder, så kan de altså godt risikere, at der opstår noget sidevind. Og derfor ser vi også, at Saeco, Vini Calderola og de andre hold, der har puttere, der ligger til oppe i klassementet, de holder sig virkelig til op foran i feltet. For de ved, at det er farligt med så meget vind her. 35 km til mål. Og det er altså Iliano her, som umiddelbart tager det største læs, har de bedste ben. Det er ikke fordi, at Vanotti han kører taktisk. Men det er der ingen grund til her. Der gælder det bare om at bruge så mange kræfter som muligt. Det er deres eneste chance. Den minimale chance, der er, hvor de skal holde hjem. Men det kræver næsten, at der sker noget helt uforudset. At en Petacchi punkterer, og der går lidt kluder i det høje tempo hernede i feltet. Fordi det bliver er næsten helt umuligt. De har fuldstændig styr på det fra Sabortolo. Og når der er modvind, som der er her, så er det faktisk en rigtig nem dag for alle dem, der ikke rigtig skal noget, ikke rigtig har nogen sprinter, de skal køre for. Så er det, når der kører stille og roligt, og så når man begynder at køre stærkt her, så er det altså det nemmeste ting i verden at sidde på hjul i sådan en felt her, der kører imod vind. Det farlige består i, som jeg sagde før, at hvis vejen lige pludselig skifter retning, og så er der sidevind, så er det ikke så smart at sidde nede bag i. Rytter, der har vundet flest sejre i år på takke nu, op som nummer 1 med 11 sejre. Valverde fra Kelme 10, top på ugen. Var med 2 etappesejre i Picardie, der snedes op på 8 sejre. Conego har 7, som nu fører Giro d'Italia. Hondo 6 sejre, Max van Hesvik, som også har kørt godt derhen af, og ligeledes 6, og Chris Horner 6. Det er nok mest i Amerika, Chris Horner. Ja. Og det er klart, at skulle der sidde nogen og have medlidenhed med Fassa Bortolo-rytterne her, der skal lave det stykke arbejde hver dag, så gør det altså noget nemmere, når man ved, at man har en sprinter som Petacchi, som i nærmest 9 ud af 10 tilfælde slutter arbejdet godt af. Ja, så kan man ikke rigtig bortse, når man kommer hjem, hvor man skal lave noget. Og det arbejde, man har gjort, har ligget til grund for, at man har den rytter, der vinder etappen. Men det er et hårdt arbejde at skulle holde et felt, og man er sikker på, at det er noget, man skal stort set gøre hver eneste dag. I hvert fald i de 12 dage, hvor der er flade etaper.
så kan der være andre etaper, som der er nogle bakker på, men hvis man får slæbt sine sprinter med henover, jamen så har man vundet turen en gang til. Og det er det, de forsøger på en gang med. Nu ser det ud som om, at de to udbrydere, de stopper lidt. De skulle bare have byttet flasken måske. Selv kameramanden keder sig lidt. Ja, han skulle lave nummer også. Ja. Få et spørgsmål, der går på om hold, så Team PH og så Gyder Marstrand, om de har en chance for at køre Sion. Ikke som det er nu, og den status, som de to hold har, det skal mindst være anden divisionshold, og til nød kan det godt være tredje division, men så skal det i hvert fald være et italiensk hold. Ja. Så det finder man det nok nede hos sig selv. Men umiddelbart nej, det er det faktisk ikke i nærheden af. Men det er da nogle spændende hold, og specielt Team PH. Det udvikler sig jo år for år, og har nogle fantastisk talentfulde ryttere og nogle dygtige ledere, og bliver ved med at lave en masse flotte resultater. Så det er jo ofte sådan, at store hold starter med, at man starter i det små, og det er den helt rigtige måde at gøre det på. Som et juniorhold, så er du blevet et U23-hold, og det går stadig rigtig, rigtig godt. Vi er tilbage her på 9. etape i Giro d'Italia. Rytterne kører mod Carovigno, der skulle præstere omkring 30 km til mål. Og de to rytter her, Iliano og Vanotti, har 1 minut og 8 sekunder som sidst målte tid. Så de bliver holdt stille og roligt lige omkring minuttet. Uden at... Der er nogen, der overanstrenger sig. Ja. Nede bagved, der er på nær Falsa Bosolo, så resten sidder og hygger sig. Men det er jo egentlig imponerende nok, at de prøver de her. Fordi hvis ikke der var nogen, der gjorde det, så kørte de med 27 km i timen lige til de nåede rundstrækningen. Ja. Og det er da klart, at der er noget, der skal prøves. Er de heldige, og det, der kan give vold rigtige problemer for sprinterholdet, det er, hvis der kommer en lidt større gruppe afsted. Og det kan man jo altså ikke vide, når man stikker afsted, om man kommer afsted 1, 2 eller 13 mand for den tages skyld. Og det er det, man skal håbe på de her lidt... Stort styrt her. Ja, du sagde lige, så kan de så håbe lidt på det her også, hvis de skal have lov at gå hjem. Men altså, det man håber på, det er selvfølgelig, at der kommer nogen op, sådan til man bliver en lidt større gruppe. Men her, det ser ud som om, de lige har lagt sig ned, og de ligger over hele vejen. Og sker det faktisk fremme her. Ja, og det... Der er nogen, de når at komme væk, og så er der en masse tumult, ølangte cykler og hjul. Og rytterne reparerer lidt så hurtigt som muligt. Og der er en, der har røget ud mellem stenene. Det er godt, han ikke har ramt nogen af dem. Så slår man sig altså. Der er travlhed. Strasser i den blå intensive trøje. Han tror jeg har stået ribbenene og skulderen lidt. Ja, skulderen lidt, ja. Mekanikerne har også travlt, når der bliver i bilerne, når der bliver opstyrt i radioen, eller sagt styrt i radioen. Så prøver sportsdirektøren som regel lige at smide et par pladser længere frem, og mekanikerne de er allerede på vej ud. Med hjul under armene. Hjul under armene, ja. Så mange som de kan have på sig, løber de op. Der bliver ikke ventet på, om der er nogen, der siger, at der er den og den i styrte. De ved, at der er stor chance for, at der er en med, og så op og giver ham den service, han skal have så hurtigt som muligt. Oha. Der er en, der er røget ned her og slået hovedet. Og det var netop det, der kan ske, når man ryger ind i stenene der, så rammer man lige noget forkert. Og men han taler, og så når så han er ved bevidsthed. Spørgsmål om
hvor meget han har slået sig. Det ser altid slemt ud, jo. Ser detaljer ud der. Ja, men det er selvfølgelig altid grimt at se, og det, vi behøver måske heller ikke helt at se det kamera. Nej, men han ligger ude i den der. Det er faktisk rigtig kontakt, at det er en ser detaljer ud der. Ja. Og han er jo en af bjergrytterne. Han er kommet i kambolage med den kantsten, der er derude. Den er blået godt op i ham. Det, der ofte sker, når der sker så store styrt her, det er så også, at bilerne ikke kan komme forbi. Mekanikerne løber ud, og rytterne ligger over hele vejen. Og vi kan se, der er en Francesco Girotta, der først kommer afsted nu. Ja, han ligger altså ude ved den der cementkant der. Det er ikke så heldigt, når man kommer i kambolage med sådan noget. Pollack her. Og også med nede. Og det tror jeg nok, jeg fik sagt, at det kunne være deres chance her, at der skete sådan noget, og så at Fausto Bortolo vælger at tage det roligt. Ja, det er ikke sikkert, at de gør det, fordi de har 100% ikke nogen mand involveret i det her, for de sad en mand som de 9 første frem i feltet. Og det kunne måske være mere spændende at se, om Fausto Bortolo stadig kører for fuld, og om gutterne er på vej op, frem for at koncentrere sig om Freddy Gonzalez' blodige ansigt her. Og her, der bliver ikke ventet. De ved godt, at havde de ventet her, så giver det altså dobbelt arbejde, hvis de skal hente de to udbrydere senere. Og det er også fair nok, de var ikke berørt af styrtet. Det er også en kunst at sidde frem i feltet. Og Freddy Gonzalez, der bliver forhandlet lidt, om han skal på hospitalet, eller om han ikke skal. Og man skal på rammen igen. Der er ikke noget at gøre. Tiven er slut for hans vedkommende. Og rytterne fortsætter. Prøver på at komme op til feltet igen. Der er mange små grupper. Det betyder, at der har været rigtig mange med i styrten. Definitivt.